Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så vil jeg gerne lave en video omkring KyoCon 2016. Og her til der er der nogle ting, jeg gerne vil sige til jer, som jeg håber, I vil nyde med på. Så, nummer 1. Det her, det bliver umiddelbart min sidste convention i Danmark, hvor jeg sætter det på pause, fordi at jeg har ikke har penge til transport mere, og der er også mange andre grunde, som jeg vil forklare i en anden videoblog, som kommer på min studenternes VLOG-kanal, som I kan kigge ned i beskrivelsen eller her i skærmen for at se. Ellers, så er der nogle undtagelser til det. Jeg tager med til KitaCon, fordi jeg bor i Aalborg alligevel. Og nummer 2, det er, at jeg tager med til ICON måske, fordi jeg ikke har været med til det før, og at det lige er blevet stablet op på benene, sådan stille og roligt, så det tager jeg måske med til. Og jeg vil gerne tage med til J-PopCon 2017, eller Genki-Con 2017. Mest fordi, at jeg gerne vil så meget lave min AMV-foredrag, fordi jeg har så stor passion for det, og jeg elsker sådan noget AMV-foredrag og sådan noget, som jeg har lavet. Og hertil, så vil jeg gerne føre den videre og så sige, jamen tak til alle jer, som jeg har mødt i de sidste 3 år. Tak til alle jer, som jeg har måttet snakke med, kramme med, og whatever, altså jeg har været så awesome at være sammen med i de sidste 3 år, hvor jeg har været til konst, eller måske 4 år, tror jeg det er. Men i hvert fald, tak for at I har været med. Og jeg håber, at I har haft det sjovt sammen med mig. Hertil, der også jeg vil gerne sige tak til alle jer, som jeg har, eller som har været med til mine paneler, til mine foredrag omkring AMV'er, hvordan man gjorde anime-industrien bedre til KyoCon 2016, og til de andre ting, som jeg har lavet, de begivenheder, jeg har lavet. Så jeg vil gerne sige rigtig mange tak, fordi jeg har ligesom støttet op om de idéer, jeg har haft, og sat det op sådan til at blive bedre, end jeg havde forventet nogensinde ville være. Så rigtig mange tak. I er så awesome, og jeg håber, at i fremtiden, at I vil gøre de forskellige conventions så meget bedre, end det var før. Så så ja, det var vist det. Og jeg vil gerne igen sige tak til alle dem, som jeg har mødt til KyoCon 2016 og sådan noget. Og jeg vil lige sige, den her video, jeg kommer her lige om lidt, den var sådan mere eller mindre et minut, fordi at jeg har optaget så meget, men det var ikke det værd, synes jeg, at lægge op. Det var sådan meget raw clips og sådan noget. Det var ikke sådan nogle sjove begivenheder eller sjove momenter, end dem jeg viser nu. Hertil, der var der så meget andet. Der var rave party, der var cosplay paneler, og jeg ved ikke hvad. Der var så meget, som jeg kunne optage, men jeg nåede det ikke, fordi at jeg rimelig sådan arbejdede mens derovre jo, så jeg kunne ikke bare gå rundt og så optage folk på den måde. Og der er også nogen, der måske heller ikke ville blive optaget, så jeg har ikke optaget sådan så meget, at folk at de vil blive irriteret over det, forhåbentlig. Ellers så må I endelig skrive til mig, hvis der er noget i, hvis I synes, den her, der kommer lige om lidt, den er irriterende eller et eller andet. Så, without further ado, tak fordi I har set med på alle mine convention videoer. Tak fordi I har været så awesome, og jeg håber, at I vil gøre jeres egen fremtid så meget awesome, end det var før. Så, her kommer de, så vi ses til næste gang. And I like a tree. I smoke so much weed, you whoopin' my lean. And I get more ass than a toilet seat. 3, 2, 1, 4, 1, 2, 3. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I'm gonna leave with me. Conversation and NC. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop. If I ain't got a weapon, I'ma pick up a rock. And when I bust your ass, I'm gonna continue to rock. Get your ass on the wall, would you two let me be? It's real easy, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Look real close, cause strobe lights. We about to have a party. Let's get it started. I'm looking for a girl with a body and a sexy strut. Wanna get it poppin', baby, step right up. Some girls, they got retarded. Some girls are body body. I'm looking for a girl that will do whatever the fuck I say every day, she be giving it up. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass. Surprise buggy! Og hvad er det? I don't know. Nå, det er sgu da fra Sailor Moon, tror jeg. I don't know. I don't know. Isn't it cute? Det er den der, det er... Må lige se.
Sucky. Nå. Hvad er det, det der? Got something for women. Dude! Hvorfor er det, at man har kort på de der? Jeg hader dem. Jeg vil simpelthen bruge dem til. Skal vi sende en post til dem og sige, okay, er det post? Wow. I give you my best wishes. Hvad er det der? Oh! That's actually pretty cool. Yeah, it is not nice. Og det er 200 kroner, så det er probably det værd. Den her koster højst sandsynligt mere end 200 kroner. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Hvad står der for en serie det fra? På den der side? Det ved jeg faktisk ikke. Made in China. Nej, det står der ikke engang. Okay. Sadly. Jo. No, jeg kender den ikke. Okay, cool. Det skal være på Google. Var det det? Ja. What? Ah, okay. Well. Så kan man vurdere, om 200 kroner, det er alt det her værd. Oh shit. Det tror jeg, fordi jeg vil tro, at de her, bare små nogle her, de vil næsten... Ja, det er rigtigt. Hvad? 50-100 kroner. Det er rigtigt, det er rigtigt. Men det er sådan mere, jeg forstår ikke, hvorfor man har de her kort her. Det er sådan, hvad skal man bruge det til? Det ved jeg ikke. Det er bare, hvis folk kender personerne, så kan de jo like... Så kan man sige... sådan her, sætte dem op på hylder og sådan noget, du ved. Sådan like... Ja, wow. Jeg kan stå der... Ah, Shinichi. Er det ikke detektiv? Jo, det er detektiv Conan. Holy shit! Nej. Nej.